Nu vil jeg dele med jer 3 muligheder i globale risici. Og jeg vil dele med jer 3 mennesker, som har vist det lederskab, det nye lederskab, vi har brug for. De har nemlig navigeret til nye forretningsmuligheder i globale risici. Det er rimelig skræmmende, at vi i 2050 risikerer at være i en verden, hvor infektioner dræber flere mennesker end kræft. Men sådan kan det godt ende med at ende. Vi hælder så meget antibiotika i vores børn, i vores stalde og på vores hospitaler, at den stopper med at virke. Og nu skal vi så møde Ingo. Ingo har sammen med sin partner Claus startet et opdræt af grise helt uden antibiotika. For Ingo har vendt den globale risiko til en lokal forretningsmulighed. Jeg snakkede med Ingo for et par dage siden, og han sidder også i publikum, hvis jeg har spørgsmål til ham. Så sagde jeg, Ingo, hvorfor har du grebet den umodne forretningsmulighed? Hvis I stopper på vej hjem og handler efter kød, så kommer I ikke til at kigge efter, om der har været antibiotika i produktionen. Hvis I er politisk bevidste, så kigger I efter økologi. Men i Danmark er antibiotika sådan noget, vi køber på apoteket. Og det er Ingo udmærket godt klar over, at han er i et umodent marked. Men han kan se, fordi han ser bag risikoen, hvor markedet er på vej hen. Han kan se, at markedet modnes meget hurtigere i USA end i Danmark. Der er hele restaurantkoncepter, hvor du kan gå ind og få et stykke kød, der ikke har været produceret med antibiotika i det. Så derfor har Ingo tænkt globalt i sit udgangspunkt, og Ingo har indrettet sin forretningsmodel derefter. Så den opdræt, han har i Danmark, er et frontløberprojekt, der bare skal vise, at det kan lade sig gøre. Og så for resten af det skal han rådgive de andre markeder. Den viden skal han bruge til at rådgive USA, til at rådgive Indien, til at rådgive Kina, alle de andre markeder, som lige nu skal omlægge deres produktion til antibiotika. Så det Ingo har gjort, er, at han har udvist et helt nyt lederskab. Han har vendt global risiko til en lokal forretningsmulighed, og den hedder Viking.